Altså før på albuen, det var godt stort her. Nu var der en stor plamage her. Og en stor plamage her. Og så var der lidt på indersiden. Og især heroppe. Og ja, der er jo et par røde pletter tilbage der. Ja. Hvis du har et godt råd til psoriasis patienter. Køb fisk. Ja. Det virker. Det virker virkelig. Og hvis de ikke føler, at de vil ud og købe det, så prøv. Kør efter det. Der er steder i Danmark, hvor man kan komme til at få behandlinger. Og så prøv det. Det hjælper altså.